Hvis jeg vil oplukke, tænk på lige at komme afsted til posen. Køb pose bolsje 100 gram. Køb et par cola mere, måske den der jakken er for varm nu. Så du snart får det april måned. Så skal du lige have fundet en anden jakke frem, den jeg plejer at gå med. Og vinteren, den er så bare ikke god til frost, tror det er denne her. Det er denne her. Så vi skal lige have nogle lange bukser på. Cola, jeg tror, jeg skal lige have de her bukser på. Jeg har kings på plads. Den her jakke hænger ud, må lige gøre en ting ad gangen nu. Så jeg har været afsted to gange. Så jeg køber ikke mere brød og mad og sådan noget, fordi jeg har meget deroppe. Så jeg lige hænger den på plads. Stik lidt der. Så jeg vil lige have sådan en pose 100 gram af de der blå uler og sådan noget. Det er også med bare lige for at komme ud nu og få noget mere cola og sådan noget. Så må jeg komme i gang med det her æg der, for det der det går altså ikke. Så jeg skal lige bruge noget mere tid til at gøre mig klar. Jeg skal også på toilettet og sådan noget. Klar at gøre mig inden jeg tager afsted. Jeg skal lige bruge et par minutter for mig selv nu. Hvor den slukker nu, der er måske opladt færdig eller hvad. Jeg nåede ikke at se, om den slukkede, hvad den gjorde. Så nu tænder jeg den nu.